Hej og hjertelig velkommen til. Det her det er den tredje video i en miniserie, som handler om nytids chakraer, nytids centre. Og de første videoer har vi været inde på nytids hjertechakra og nytids rod. I dag der er vi kommet til nytids krone, og du behøver ikke at have set de andre videoer, men hvis du vil tage dem i rækkefølge og se de andre, så kan du kigge på playlisten nede i beskrivelsen. Start med at sætte dig godt til rette, eller læg dig godt til rette. Og sæt intention på at tage imod healing, der kommer til dig. Jeg fortæller lidt om det i de andre videoer også, men jeg har mærket, at der sker sådan en sammensmeltning. At der i det nytids chakrasystem findes 3 hovedchakraer, hovedcentre. Og jeg mærker det som hjertet, roden og kronen. At de 3 ligesom indeholder flere af de ordinære, de velkendte chakraer. Så når vi taler om kronen, så mærker jeg, at udgangspunktet er i tredje øje, og derfor rækker det både op, og det rækker ned. Og halsen er sådan et mellemområde. Halsen er kommunikationsområde, typisk, og det er det også her. Det er som at det er en forbindelse fra det højre til det jordiske. Så det nederste af kronen, som jeg mærker det er øverste del af halsen. Og så er der nogle elementer på vej op igennem ansigtet, hvor jeg mærker meget omkring næsen, og mærker op til tredje øje, og videre op til kronen, og over kronen også faktisk. Jeg kan desværre ikke huske det nøjagtige ord for det, men der er også, nogen kalder det stjernechakraet, så vidt jeg husker. Noget, der ligger over kronen, og det mærker jeg også, at det er indeholdt i den her nytidsversion. Hold intentionen på at tage imod. Det du mærker, det du får healing til, det er det at kunne møde, bruge, forbinde dig til den her nytidsversion. Forestil dig, at den tidligere version, den velkendte version, det er forskellige rum i en bygning. Den her version, der har du et stort rum, som indeholder det hele. Det vil sige, når den interne kommunikation sker, jamen så går det hurtigere, fordi der er direkte forbindelse, der er direkte adgang, og det er i virkeligheden flere sider af samme sag, kan man sige. Hold intentionen på at tage imod healingen. Og måske du genkender det ved, at du mærker de centre, du er vant til at mærke. Måske du genkender det ved, at det føles som en boble, en kugle, som ligesom indeholder den øvre del af dig, den øverste tredjedel. Jeg kan mærke begge versioner, og der er ikke noget, der er rigtigt og forkert, og det er heller ikke sikkert, at du mærker noget overhovedet. Det kommer ind på, hvad du er vant til at mærke, og det er, som det er. Men lige meget hvad, så modtager du healing til at lande. Og ideen med healing er jo heller ikke, at du skal
du skal mærke, at nu er der et center i stedet for flere. Ideen er, at det skal afspejle sig i virkeligheden. Det her med den interne kommunikation, det gælder alle 3 centre, både hjertet, roden og kronen. Så internt, hvad de 3 indeholder, og samtidig med det, så er der også et større overlap. Ja, nu får jeg det her billede fra matematik. Måske du kan huske det, mængdeboller, det her med, man tegner 2 cirkler, og så er der et overlap, hvor der er det samme inde i midten. Og det er lidt det billede, jeg får. Så hjertet indeholder også noget af kronen, og kronen indeholder også noget af hjertet, og det samme med roden af hjertet. Der er nogle overlap, som også gør intern kommunikation tydeligere og mere direkte. Det forenkler noget i vores system. Så det bliver både mere enkelt, mere simpelt, men det bliver også en opdateret version. Så enkelt og simpelt er ikke lige med dårligere eller at give afkald på noget. Det bliver opdateret, det bliver moderniseret. Hold intentionen på at tage imod healingen. Og noget jeg også har været inde på i de andre videoer, de tidligere videoer, så er det ikke sådan, at i hvert fald ikke som jeg mærker det endnu. Det kan være, at det ændrer sig på et tidspunkt, men det er ikke sådan, at den her version overskriver den gamle version. Jeg mærker egentlig, at de godt kan eksistere side om side. Og det handler også om kompatibilitet, så det handler for mig at mærke, som at hvis vi nu gik og var opdateret og kun gik i den nye version, så mødet med rigtig mange mennesker, som går med den gamle version, så vil der være noget i forhold til det møde mellem den ene version og den anden version. Så det er som om, at vi får alle sammen muligheden med tiden for at folde den her nye version ud. Og så længe der er nogen, som bærer den gamle version, så eksisterer den gamle version også i os alle sammen. Og det handler ikke om at komme først, det handler om at være lige præcis der, hvor du skal være. For nogen vil der være en opgave, i udelukkende at gå i den tidligere version. Nu kalder jeg det den gamle version, og det kan godt lyde lidt negativt. Derfor siger jeg den tidligere version, når jeg husker det. Der kan være en opgave for nogen i at være i den version, i forhold til at gøre den nye version tilgængelig for så mange som muligt. Der er mange veje ind til at åbne for nye versioner af ikke kun det her, men generelt. Der er så mange veje ind, der er så mange måder at lære på, og udvide det på, aktivere det på. Der er ikke noget, der er rigtigt og forkert. Der er noget, som passer til dig og til din opgave. Hold intentionen på at tage imod. Måske du mærker ikke en hovedpine, men et pres i hovedet, i kronen. Det er helt okay, det er healingstegn. Det er et tegn på, at der er noget, der ændrer sig, noget, der bevæger sig. Du kan eventuelt forestille dig, at du gør området større. At du ligesom giver healing lov og giver den plads til at træde ind og støtte dig der, hvor du har brug for det. Healing er for mig et skifte fra en tilstand til en bedre tilstand, fra en version til en bedre version.
Når vi sidder i healing, så får vi muligheden for at gå et skridt. Mange skridt for nogen. Små skridt for andre. Igen i det tempo, som er dit tempo. Men når noget rører på sig, som det gør hos mig lige nu, i form af det her pres i hovedbunden, jamen så ved jeg, at der er noget, som healing gerne vil have lov til at arbejde med, arbejde på, for at jeg kan træde et skridt fremad. Og jeg giver healing lov og giver den plads. Du holder også intentionen på at tage imod. Som jeg nævnte først i videoen, så er der 2 andre indtil videre videoer i serien, som du kan se i playlisten i beskrivelsen. Og jeg anbefaler både, at du ser, hvis du har fået noget af den her video selvfølgelig, hvis du har fået noget af den her video, så vil jeg anbefale, at du ser de andre. Jeg vil også anbefale, at du ser alle 3 videoer flere gange. Det kan være med nogle dages mellemrum, det kan være med nogle ugers mellemrum. Men ligesom bruge den til at lære dit system, de her nye versioner at kende. Har du brug for en personlig session for at få åbnet yderligere til den her nye version, til at få et dybere møde, til at få nogle personlige ord med på vejen, jamen så kan du også nede i beskrivelsen se, hvordan du kan få det. Jeg slipper healingen for nu. Tusind tak, fordi du så med. På gensyn.